Hej Mia. Jeg er hjemme hos min mor, så derfor så er omgivelserne lidt anderledes. Vi er nået til dag nummer 4, og jeg vil sige, at i dag er det gået endnu bedre end nogle af de andre dage, i forhold til i hvert fald sådan at komme godt igennem dagen. Jeg har spist lidt mere. Jeg har blandt andet spist lidt mere hummus. Har jeg lidt i tvivl om, den hører til ind under, men det er i hvert fald gjort det godt for mig, for min krop, tror jeg, lige at få lidt hummus. Ellers så er jeg blevet meget bedre til morgenmaden, altså juice, smoothie, sørger for at have mellemmåltider med på til formiddagen, frokost, være godt forberedt. Jeg lavede en dressing faktisk, også af en af hans opskrifter, på dadler, tahin, hvidløg og vand. Den er faktisk meget god. Jeg har taget resterne med her. Men den er ikke lige så god som den første dressing, jeg lavede med appelsinsaft og avocado og hvidløg. Det er nok den bedste, jeg har fået indtil videre. Ellers her til aften, der fik vi en salat og så selleri. Knoldselleri bagt i ovnen, og så er det vendt i sådan noget, i stedet for rasp, så er det vendt i sådan noget hakket hasselnødder. Det var vildt lækkert. Det hører stadigvæk ikke helt ind under det der med det rå mad der de første 4 uger, men jeg synes bare, det virker rimelig sindssygt med rå mad. Også fordi jeg har tabt mig så meget de første par dage her, så jeg tænker, at jeg laver en lille smule om på det. Så jeg spiser stadigvæk udelukkende grøntsager, og så rå som overhovedet muligt, og min juice selvfølgelig, og håber stadigvæk på, at jeg får nogle gode resultater. Indtil videre, i hvert fald i forhold til det der med juicen, jeg har stadigvæk den her altså craving for at få den næste celery juice. Og når jeg så ligger for eksempel om aftenen, og så sidder, ligger jeg sådan og tænker, men hvorfor? Hvorfor har jeg lyst til den her juice, ikke? Og tænker på smagen og sådan noget. Sådan, det er jo ikke sådan fantastisk god smag, vel? Altså. Men det må være kroppen, der siger, at de gerne vil have det. Jeg ved det ikke. Det kan også være, det går over. Men ja. I dag har jeg i hvert fald haft Brian ude og købe bladselleri i vildskab. Også herhjemme til. Man kan seriøst ikke få økologisk bladselleri nogen steder. Det er for sindssygt. Så indtil videre, så kører jeg bare almindelig bladselleri, hvor at anbefalingen er jo selvfølgelig, at det skal være økologisk. Og det irriterer mig rigtig meget, fordi vi spiser jo faktisk kun økologisk hjemme hos os. Men sådan det. Nu vil jeg gerne prøve det her celery juice nu, og jeg kan ikke vente på, at bondemændene får gang i det der økologiske bladselleri, så det må være på den her måde. Ellers så, hvordan har jeg det? Hvordan har jeg det? Jeg har det egentlig godt. Jeg var lidt træt på køreturen herover. Men ellers så fint. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg er klar på en dag mere. I morgen bliver det jo lidt specielt, fordi at vi jo skal til 40 års fødselsdag. Og der har jeg altså tænkt mig både at spise kage og alt det mad, der bliver serveret, og alkohol og det hele. Men jeg har tænkt på, at jeg skal sådan lige tænke mig lidt om, når jeg nu har forsøgt at detoxe i 4 dage. Det er også utroligt, at der kun er gået 4 dage. Altså, jeg har det som om, der er gået en evighed. Ja. Jeg håber, jeg bliver ved i lang tid, men i hvert fald indtil videre, så fortsætter jeg. Så i morgen bliver sådan lidt anderledes, men ellers så fortsætter jeg. Det må være det. Godnat til jer, eller hej hej. Vi snakkes.